Kenny Boe, i forbindelse med lanceringen af CS5, der stifter vi bekendtskab med et helt nyt produkt, som hedder Adobe Catalyst. Ja. Hvad er det for et produkt? Ja, Adobe Flash Catalyst, det er jo en del af Adobe Flash-platformen, så det er det vi kalder et authoring-program, så du kan bygge Flash-oplevelser direkte ved hjælp af en grafisk interface. Så du har simpelthen man kan sige en form for super extension til Illustrator og Photoshop, hvor du kan tage dine todimensionelle statiske ting, du bygger i Illustrator og Photoshop, og tage dem ind i Flash Catalyst, og der kan du rent visuelt gøre dem til en interaktiv oplevelse. Vel at mærke, uden du skal kunne håndtere kode. Så ja, fordi du gjorde meget ud af din demo, at det var helt code-frit. Ja, det er faktisk det er fuldstændig uden kode, så du bruger sådan normale Creative Suite paletter. Du har din lag-palette, du har din timeline osv. osv. Du kan bygge sider op og fortælle præcis, hvad skal der ske, når du går fra side 1 til side 2. Og så kan du arbejde med interface-komponenter, så hvis du skal bygge en hurtig navigation, side 1, 2, 3, 4, 5 og laver knapper for det, så gør du det lynhurtigt. Men det er rent visuelt. Jeg er næsten klar over, at det ikke er et produkt, der henvender sig til kodenørden, men hvem henvender det sig så til? Ja, altså jeg vil sige, at som udgangspunkt så har vi bygget Flash Catalyst, fordi vi gerne vil give vores designere, uanset om de arbejder interaktivt eller med andre typer af præsentationsprojekter, et program, som gør det muligt meget, meget hurtigt at få en god idé til at vise noget visuelt. Så det der med at få den gode idé, det er selvfølgelig i sig selv utrolig svært, men når man først har fået den, så har det tidligere været sådan, at man skulle bruge utrolig mange mandetimer for at lave et præsentationsoplæg for den gode idé. Så Flash Catalyst gør det meget, meget enkelt, meget hurtigt at vise, her har jeg en god idé, sådan her kommer den til at se ud, når den skal leveres digitalt. Så det var så de sådan mere traditionelle designer, webdesigner osv. Men vi oplever, at interessen for Catalyst er meget bredere, fordi man kan bruge Catalyst til mange forskellige typer præsentationer. Det kunne være en erstatning for PowerPoint for eksempel. Du lynhurtigt kan sige, at jeg vil gerne præsentere et eller andet produkt eller noget andet. Du kan lave den her navigationsløsning, så du i en og samme præsentation kan lave en lang udgave af den, eller en kort udgave, lidt afhængig af, hvad dit publikum er til. Så det er en anden målgruppe. Og så er der den sidste målgruppe, det er de sådan mere tunge drenge, man kan sige sådan, der bygger enterprise-applikationer. Fordi Flash Catalyst kører i baggrunden i XML. Så alt, hvad du gør visuelt i Catalyst, og du arbejder kun visuelt i Catalyst, bygger i baggrunden XML op. Og det vil sige, at du kan forbinde dit visuelle Catalyst-projekt med en vilkårlig back-end-løsning, så du kan gøre det fuldt dynamisk. Så det vil sige, at man kan fx koble den op til en databaseløsning og trække data ind dynamisk? Ja, vi viser i forbindelse med lanceringen af CS5, der viser vi, hvordan vi med Dreamweaver for eksempel kan styre et content management system 100% visuelt. Og Flash Catalyst producerer jo Flash-platform-baseret objekter, og det vil sige, at jeg kan tage Flash-baserede objekter og komme ind i et Joomla-system, men jeg kan tage det dynamiske output fra Joomla også ind i mine Flash-komponenter. Så jeg kan egentlig fra en database, som kunne være en Joomla-database eller en Typo 3 eller en Drupal eller noget andet, så kan jeg fra en database hente dynamisk content til min HTML og til min Flash på en gang. Så det er selvfølgelig nyt. Nogle systemer som Joomla eller Drupal, det er open source content management systemer, men det kan jo også snakke sammen med andre typer af content management systemer. Ja, altså det vi har gjort i første omgang, det er, at vi har sagt, at de fleste mennesker har der er det utroligt kompliceret bare at lave små designændringer i et open source content management system. Man skal simpelthen ind i nogle paneler, hvor det er ren kode. Så vi har bygget Dreamweaver CS5, så den har direkte tilgang til de her open source systemer via visuelt interface. Så du justerer alting visuelt, som om du sidder i Photoshop eller noget andet. Men så har vi så også sagt, at de fleste systemer, der kører derude i dag, det der virkelig bliver brugt rigtig meget, det er open source. Så vi har i første omgang sagt, at vi understøtter alt, hvad der er POP-baseret, så man kan egentlig foretage de her visuelle ændringer i POP-baserede open source systemer. Så det vil sige, at med den her lancering af CS5, der taler vi altså ikke kun grafik og design og indhold generelt. Vi taler altså også en pakke og en software suite, som rent forretningsmæssigt kan udnyttes af virksomhederne. Det er faktisk en utrolig vigtig pointe, du har der, fordi noget af det, som vi har set i tidligere versioner af CS, CS4, CS3 og tidligere, det var, at vi havde ufattelig meget fokus på at give vores kunder, kreative brugere, mulighed for at tænke ud af boksen og lave kreative projekter. Og det kan man også i CS5. Der er en masse nye kreative funktioner i. Se bare Photoshop har ufattelig mange interessante ting, som man kan læse som topscore på YouTube og alle mulige andre steder. Men det vi har haft fokus på i CS5, det er at give virksomhederne nogle rigtig, rigtig gode argumenter for at bruge vores værktøj ud fra en forretningsmæssig synsvinkel. Så i 2009 der købte vi et stort amerikansk virksomhed, Omniture, som stille og roligt er ved at blive integreret ind i Adobe, og faktisk i CS5 har vi integration direkte til Omnitures webs analyse- og statistikværktøjer. Så det vi tror, det er, at når du får den gode idé og bygger den i CS5, så kan du rent faktisk, mens du bygger idéen, også sige, at der er nogle ting, jeg gerne vil måle
når den her ID den bliver publiceret. Jeg vil gerne måle, hvor mange mennesker, der klikker på den her knap, eller hvor mange mennesker, der vælger at gå ind det her sted frem for et andet sted. Og det kan vi integrere direkte i selve tilblivelsen af de kreative assets i CS5. Så vi har altså total integration mellem den kreative side, analysesiden og datasiden. Og datasiden, open source-siden, ja, absolut. Og så den sidste ting, og den vil jeg jo ikke negligere, fordi vi står jo og taler om CS5, hvad bruges CS5 til, og vi kan se, at hver dag kommer der nye typer af kanaler, i hvert fald bud på, hvordan man kan publicere sin information. Så noget af det, vi har taget med i forbindelse med lanceringen af CS5, det er telefoner. Vi har taget sådan nogle Google-telefoner med, fordi de faktisk er i stand til at køre den fulde version af en Flash-player. Og meget af det, du kan gøre i CS5, det er baseret på Flash-platformen. Du kan også arbejde i HTML. Naturligvis kan du det er utrolig vigtigt, men hvis man ser for eksempel sådan en Google Nexus One her, den viser faktisk her, nu ved jeg ikke, om man kan se på kameraet, men den viser faktisk, hvordan man på DR.dk Update kan få den fulde oplevelse i Flash-video, og det hele det kører fuldstændig trinløst her. Jeg kan gå ind og dobbeltklikke på det og få zoomet op i fuld skærm, og kan se, om det kører her, drejer min telefon, og så ser jeg simpelthen DR.dk Update, eller DR Live kunne det også være. Så det er selvfølgelig et vigtigt budskab, at du med CS5 kan bygge oplevelser til alle typer af devices, når de understøtter flashplayerne.